Og velkommen til første omgang af denne nye serie, Tis-smagning. Og i dag har vi besøg af en stor idiot, måske Danmarks dummeste mand. Her kommer han. Han er pornostjerne. Han er bøsse. Han er en stor snylder. En gemen taber. Her kommer han alle sammen. Tag godt imod Sydney Lee. I'm sexy and alone. Ja, det er du nemlig, Sydney. Ja, Sydney, du har meldt dig til dette program. Ja. Fordi du vil gå over i verdenshistorien simpelthen som den dummeste mand med de fleste dumme gerninger i livet. Det ved jeg faktisk. Det er jo interessant, kan jeg se op. Men du er overgået af en god ven, du har. Ja. Og jeg har også haft en det? ven. Han var Jens. Nej. Hvad med Jens? Det ved jeg ikke, men det siger vi. Okay, så er du klar på det første? Ja, hvad? Nå. Du skal drikke det. Ja. Ja, bare drik det. Kan du fortælle mig lidt om, hvilket køn det er? Ja, det er Malle. Det er nemlig rigtigt. Ja, det er Malle. Det er nemlig mandetis. Kan du fortælle mig lidt om, hvor gammel tissen er? Nu skal jeg lige tænke. Ja. 83. 80. Det er helt korrekt, Sydney. Det er rigtig godt. Ja. Ja. Kan du fortælle mig lidt om, hvilken by tissen den er lavet i? Jeg tror, det ligger på Sjælland. Ja, Sjælland, det er rigtigt. Kan du være mere specifik? Hvad specifikt? Ja, kan du være mere præcis, Sydney? Ja. Jeg skal lige have en tomat her. Ja, det er godt bare Sydney. Ja, det var en rigtig stor slurk. Ja, altså mere, det er rigtig godt, Sydney. Karlslunde. Karlslunde, det er rigtigt, Sydney. Ja, det er en 83 år gammel mand fra Karlslunde. Jeg har vundet, hvad har vundet? Ja, du har vundet endnu et glas tis. Tis. Ja, tis. Også kendt som urin. Urin. Ja, urin. Har jeg selv drukket urin? Ja, det har du. Ja. Svin. Ja, og så slut for denne omgang af tis-smagning. Vi kommer igen. Nej. Vi slutter for denne omgang, men jeg kender kun de græsord og så tis. Nemlig. Goddag til alle sammen, og velkommen til anden gang af tis-smagning. Ja, sidste gang havde vi Sydney Lee inde, og ham har vi igen. Denne gang er han under et nyt tilnavn, der kaldes pornostjerne, klam taber, gemen, tumpe. Ja, måske er han kaldt Danmarks dummeste mand. Det er der mange, der kalder ham. Tag godt imod Sydney Lee. I'm sexy and I'm singing it. Ja, det er godt, Sydney. Okay. Ja. Sydney, ja, det må du slå med briller, du har, Sydney. Ja, Det er sikkerhedsbriller. Det er sikkerhedsbriller. Ja, det er sådan, man bruger nytår. Hvorfor har du dem på, Sydney? Det ved jeg ikke. Nej. Jeg troede, det var sådan nogle normale briller. Ja, det tror jeg sikkert, Sydney. Men, Dem har jeg så ikke brugt for mig. nej, Jeg tror, jeg var blind. Ja, så er du din bedste, Sydney. Men det har jo lige været nytår, Sydney, og nu må jeg fyre noget krudt af. Ja, altså, jeg har fyret min vens pik af i en raket. Ja, simpelthen. Ja, det må være rigtig godt. Ja. Ja. Ja, har du noget ulovligt krudt, Sydney? Ja, en masse. Så et par hekselys og nogle romerlys og sådan en lille krakenbold. Ja, Sydney, det er rigtig godt, men det er jo ikke ulovligt, Sydney. Nej, du er på lavt teknitet, så det var godt, du ikke sagde, at du havde noget ulovligt, Sydney. Det var rigtig godt. Altså, jeg havde også en kanonslag. Ja, det var ikke så godt, Sydney. Men værsgo og tag lidt andet. Nej, jeg har faktisk hørt, at du har været hjemme og slået noget op, Sydney. Nå, det har jeg faktisk. Hvad har du slået op, Sydney? Jeg har slået op, at tis og urin det er det samme. Okay, slår du så op i en ordbog, for det vidste jeg slet ikke, du kunne bruge, Sydney. Nej. Tror jeg. Så klogere er det ikke. Hej, okay, Sydney, hvad har du så gjort, Sydney? Okay, Sydney, kan du det? Nej. Okay, Sydney. Min mor, jeg spurgte hende. Altså, det var smart, Sydney. Ja, det var klogt af Sydney alle sammen. Ja, det var det. Ja, Sydney, du må hellere tage dit andet glas. Ja. Så også er kaldt urin nu. Ja, det vil jeg være nu. Ja, det er det. Ja. Sydney, kan du fortælle mig lidt om, hvad det er for en køn, den her tis? Det er trans. En transvestit simpelthen? Ja. Ja, det er helt korrekt, Sydney. Hvad med han? Ja, den tabte du, Sydney. Hvad tror du det? Ja, kan du fortælle mig lidt om, hvor tissen den er lavet? Sådan her. Spanien. Spanien, det er rigtigt. Kan du sådan komme mere ind på et bestemt sted, måske?
Pugget. Pugget, er det i Spanien? Nej, også i hvert fald. Ja. Der er samme klasse. Barcelona. Barcelona alligevel fik den. Det var rigtig godt gæt. Ja, ja. Jeg ligger lige i et toilet. Lige i udkanten af Barcelona. Ja. Ja. Kan du fortælle mig om, hvor gammel denne tis er? 41. 41, det er tæt på tisen. Den er 43, fra en 43 gammel transvestit i Barcelona. Nærmere bekendt som lige uden for Barcelona i Spanien. Ja. Ja, Sydney. Du har vundet endnu et glas. Ja. Fyldt med pis. Pis? Ja, Hvad Sydney. fanden tænker jeg på? Han så drukket pis. Du har drukket pis 2 gange nu, Sydney. Og vi skal stoppe, inden det bliver alt for voldeligt. Så her stopper vi med anden omgang. Jeg har drukket pis. Smagning for dem, der kun kender det frække ord, nemlig pis.